I forrige video så vi en måde at måle delta H for en reaktion på, og det var simpelthen ved at måle temperaturændringen, når reaktionen foregår, og så omsætte det til energi via varmekapaciteten for vand. I det her tilfælde var det så en reaktion, der foregik i vandig opløsning, så man bruger varmekapaciteten for vand. Og varmekapaciteten for vand, eller generelt for, ved konstant tryk, det er simpelthen ændringen i entalpien som en funktion af temperatur med konstant tryk. Så det er definitionen for varmekapacitet. Det giver så delta H. Hvis man så vil have delta S, så kan man så måle K ved hjælp af andre metoder, som vi har snakket om. Og så har man ud fra K, har man delta G. Man har målt delta H fra kalorimetri, og man ved, hvilken temperatur man gør det ved, og så får man så entropien ud fra det. Her er en relateret metode en lille smule anderledes. Det hedder differential scaling kalorimetri. Og her måler man varmekapaciteten eller varmekapacitetsændringen som, som en funktion af temperatur. Og hvis man måler det, så får man en kurve, der ser sådan her ud, hvor varmekapaciteten først stiger, når et maksimum, og så falder igen. Og arealet under kurven her giver så delta H standardværdien ved smeltetemperaturen. Så man, ud fra det data, man har målt her, så integrerer man under kurven, og så finder man delta H på den måde. Forskellen her, det er ændringen i varmekapaciteten. Så det vil sige, hvis vi kalder det vores reaktant, og det er vores produkt, så er det varmekapaciteten for reaktanten minus varmekapaciteten for produktet. Man ved så, at ligevægtskonstanten ved smeltetemperaturen, den er 1. Det kommer vi tilbage til, hvorfor den er 1. Og det betyder så, at delta G standard ved smeltetemperaturen, den er lige med 0. Så hvis K er 1, er delta G standard 0. Hvis delta G standard er 0, så kan man så få delta S ud fra delta H. Det var arealet under kurven, og vi dividerer med delta T. Med smeltetemperaturen. Det giver så delta S og delta H ved smeltetemperaturen. Hvis man vil have delta H og delta S ved andre temperaturer, så skal man så det kan man så korrigere ved hjælp af ændringen i varmekapaciteten. Så her er hvad vi målte. Vi har også delta CP fra plottet, det forrige plot, og så kan vi så få delta H standard ved en ny temperatur ved hjælp af den her ligning. Og det, man kan så gøre det samme for delta S. Ligningen er en lille smule anderledes her, men princippet er det samme. Okay, så er der et spørgsmål til dig. Hvad er enhederne for varmekapaciteten? Så tryk på pause nu, tænk lidt over det, og når du mener, du har det rigtige svar, så tryk play. Okay, er du klar? Okay, så en mulig enhed for varmekapaciteten er joule per mol per kelvin. Og det får man simpelthen fra definitionen af varmekapaciteten. Så det må være en energi per temperaturenhed. Og vi angiver tit H i joule per mol eller kilojoule per mol og T i kelvin. Så B er en mulig enhed for varmekapaciteten.